Tre, 2, 1. Hej alle sammen, vi skal smage 5 forskellige drenge. Lad os se, hvad det kan. Hi guys. Er vores mad kommer? Så der er 5 fyre. Der er noget her. Jeg arbejder for de 5 fyre. Jeg giver mad til de 2 flotte fyre. Wait a minute. Er det klart? Må jeg prøve at smage maden mere? Ja. Nej, hvor fedt. Ej, Five Guys mukbang. 5 Guys mukbang. Okay, prøv at se. Tak ind i sølvpapir. Og det er meget mushy. Mor skal ikke smage bacon. Den er straight ud i liter nok. Han har taget bacon shake. Minder du to? Put the patty in between his Der er ikke bacon i. Nej, den smager overhovedet ikke af bacon. Det smager godt. Jeg tror, at jeg fik et bacon stykke. Show, din er sygt god show. Den smager fundamentalt ikke af bacon. Fundamentalt. Dit ord, han lige har lært derovre. Visuelt af banan. Ej, okay. Hvad er det for noget cheese? Bro, that's just not... I like my cheese melted, bro. Men det er ikke fully melted. Okay, hvem skal prøve først? Vi burde købe en kameramand, så det er det faktisk lidt svært. Er klar? På samme tid. Wow! Er kællingen faktisk god? That be kind of good though. That be good. Det smager godt. That shit look boring as fuck, so jeg har ikke lavet en spin. That be good. Det bliver alright. Okay, hvor mange B'er? Hvor mange B'er giver du fra 1 til 10? Fra 1 til 3. Hvor mange B'er giver du fra 1 til 3? Jeg tror, jeg giver det blærebetændelse. Jeg giver det ikke boys. Jeg tror, jeg giver det blærebetændelse. Jeg giver en børnepsykolog. Ej, jeg tror, jeg giver det... Du giver den 1B. Ja, et børne. Nej, hvor mange? Nej, jeg synes bare, det er alt for dyrt. Det var 198 kroner for det der. Og der er ikke engang på fritter til. 129 for den der. 69. 69. Jeg tror, Lucky bedre. Jeg tror, det Lucky bedre, jeg kan lide Max Burger, så jeg tror bare, jeg giver den slags betændt. Okay. Jamen, Jeg giver den sådan noget 8 bacon shakes ud af 10. Men det er jo meget fresh jalapenos. Helt fresh jalapenos. Eat that shit. Oh my god. Kæft, det er skuffende, det her faktisk. Jo, hvad er det for en secret method, du lige har gjort? Jeg lige 2 ting. Det jeg gjorde, det var, at jeg købte en milkshake, og så gik jeg ud og vaskede den på den, og så refillede jeg med cola, fordi jeg har sådan en refill-plan derovre. Er det ikke smart? Jo. Så fik jeg cola og milkshake. Hvad købte du for en cola? Jeg tog cola vanilje lige. Er du klar med bucket? Let me suck it. Du kan også gøre det. Ja, det er baconstykker, der ligger med. Ja, så nu har vi jo smagt på de 5 drenge. Men hvem tror vi de 5 drenge egentlig er? En af de 5 drenge, 100% ham der Dave fra Alvin og de Frække Jorden. Det er faren til Alvin og de Frække Jorden, Dave. Biologiske far. Nej, han er adopteret det. Skal jeg sige den anden guy? Ja. Piggy Cheng. Eller Nicky Cheng, som nogle folk kalder ham. Han er en kok. Nicky Cheng er i hvert fald Shut up, dude. Okay. Nicky Cheng er i hvert fald en goat, og han er vundet bagdysten. Han er i hvert fald en del af de 5 drenge også. Tænker vi også den anden en, den er måske lidt kontroversiel, men Zach King. Jeg ved ikke, hvordan man kom frem til den her ham der laver... Tryllekunst. Ej, det var faktisk lidt for kontroversielt til at putte på YouTube, det der. Nej, du bliver cancelled. Men den var, jeg synes ikke, den er dårlig. Okay, hvem mere? Grimace? Nej, den er ikke dårlig. Grimace er tydeligvis for fucking mand. Idiot. Mere mening. Guy Pearce, han er flytter, og han ser rigtig flot ud. Han må være en del af de 5 drenge. Hvorfor? Han er den grund til, at han er en del af de 5 drenge. Guy, din fucking idiot. 5 guys, altså hører du ikke? Vi har 4 drenge nu, right? Nej, Dave, Zach King, Nicky Cheng og... Nå ja, Zach King. Jeg troede, han var kontroversiel. Jeg tror godt, der kunne være en kvinde iblandt. Nej. Kvinde? Jeg er nødt til lige at finde de rigtige 5, okay? Vi har 4. Nej, jeg har 4. Zach King, Dave fra Alvin og det Frække Jorden, faren til alle de jordene. Jeg skal have din hånd med. Jeg fokuserer på din
Hvem var det mere? Guy Pearce. Det er fint nok, synes jeg. Den er ikke Guy. så god. Nej, men vi tager den. Vi godtager den. Og så sagde jeg Miki Chang. Miki Chang vundet bag dysen. Goat. Vandt han? Ja, han vandt. Tilbage i gamle dage. Me Too Company. Suck that. Okay, nej, skal vi gå ind og spørge, hvem Nej, vi vi tror skal gå rundt og spørge, hvem det kunne hvem er Prøv at de spørge dem, fem? der arbejder derinde. Do you know who the five guys is? Skriv ned i kommentaren, hvem I tror den sidste five guy er. Ej, det er faktisk en god idé. Sindssygt det der. Okay. Næste lokation. Let's go. Silvan prank. You got that? That best. Nu er vi i gang. Vi har købt gratis. 3 billetter, og det var faktisk fucking dyrt. 3 filmbilletter. Gæt hvor mange penge vi brugte. 0 kroner. Det kaldes connections. Mind and tranquility. Det er ikke fordi vi arbejder her. Det er fordi vi er her. Der er nogle rumors om Bertil, han er faktisk på toilettet. Jeg tror han skider, fordi han fandme der noget længe tid. Enten er det fordi han tager nogle linjer, eller er det fordi han ringer til nogle piger, eller er det fordi han skider. Hvorfor skal han ringe til biblioteket? Han er lidt ashamed af det. Nej, han vil ikke have, at vi ved, at han snakker med sådan nogle piger, men det gør han. Fuck, at du spiller. Skov Hero. Spiller du stadigvæk det? Ja, jeg begyndte at spille ham nylig. Det er sygt flot nemlig der. Prøv at se der. Nej, det er sygt, at skal ikke så vælger ham, ikke? Prøv at se, tager han op til ham. Okay. Alle andre gange, så har ham der Og så går det taget den. perfekt. Jo, jeg scorer. Show. Altså, vi har forklaret lidt om, hvor mange penge vi brugte på det her. Vi ser filmen. Let's go. Let's go. Silver iskaffe, send lokation, send adresse. Wow, we back! What's up, guys? Vi har lige set Melancholia og en time lang Q&A. Det var kun sådan 40 minutter. Men det var fandme langt. Det var langt. Like. Ja, vi så en film, og så forklarede de filmen. Og så var vi sådan, godt sagt. Okay, hvor mange B'er rater I filmen for 1 ud af 5? Altså, jeg gav den 3 ud af 5. Så hvilket ord det er? Så 3 B'er. Det er nok blærbetændelse. Boys. Hvor mange B'er vil du give den? 4,5 B'er. Hvis jeg lige må sige hvis jeg lige må sige mine ting, Okay. ikke? Ja. Jeg kunne godt se, hvorfor filmen var god, men jeg synes bare personligt, at jeg blev meget trukket væk, når mange af scenerne var lidt for lange for mig, og jeg blev lidt træt. Og jeg forstår sagtens godt, det er meningen, fordi det er meningen, det skal være sådan en hård film, ikke? Men jeg blev bare lidt sådan... Ja, det var bare ikke lige mig, men altså, jeg kan godt se det gode i den, og jeg kan godt se beskeden, men jeg synes stadigvæk, at det var lidt overfladisk på en måde. I don't know. Jeg vil også give den 3 B'er. Jeg vil også give den B. Hvad går over? Nej, men det var faktisk gangster. By the way. Ja, der er rødt, by the way. Jeg vil også give den 3 flotte B'er ud af 5, så det er faktisk ikke rigtig højt. Men det er også, jeg har også set Idioterne, sådan anden Lars von Trier-film, og den gav jeg også lav vurdering. Jeg gav den 2,5. Jeg synes, Lars von Trier, han er... jeg synes, det glæser mig rigtig meget ham der. Da de snakkede om derinde til efter. Ja, de suttede virkelig hans pik clean af. Og op og ned, og hoppede op og ned på den. Altså. Han vigtigste mand, og da han sagde det der med nazisme, så var det helt valgt. Okay, og så lige om lidt, så ses I på Sylvester. Skal Alex ikke godt snakke? Alex, lige om lidt, så ses I på Sylvester. Okay, kan du ikke lige sige, let's go. Let's go. Let's go! What's up, guys? We arrived at the Sundby Vesterplads. Og vi skal spille petanque. Okay, vi har kuglerne her. Og bolden her, vi skal kaste til at starte med. The white ball, okay. Okay, nu kaster vi. Ja. Ja, det kan man godt. Okay, det er petanque-tid. Okay, nu laver vi lige om på det, fordi der er simpelthen... Der er det tekniske... Der er nogle idioter, der har lavet der petanque. Ja, så vi spiller bare alle sammen ud af det. 1 ved 1 ved 1. Så Bertil starter. Nej, Anker starter. Han starter med A. Det gør jeg også. Nej, det gør ikke. Man kan ikke se bolden, men det er fint nok. Den anden bold. Holy shit. Stregen er der. Throw that shit. Throw that bit. Du er lidt for... Nå. Ej, det der er ikke 2 meter. Throw that bit. Ja, det siger han ikke. Oh shit. Okay, det der var sådan 5 meter. Alexander styr. Det er to To Hollis Merch. Og Rick Owens på fødderne. Nej, han kan stadig ikke stå. Indtil videre er vi alle rigtig dårlige, og bolden er der, så... Anker, sidste forsøg. Så er vi tanker. Nej, jeg har ikke så meget strøm tilbage. Den var fucking god.
Vær tættere på. Det regner vi ud bagefter. Altså lige nu er begge mine dem, der tælles. Det er rigtigt. Gennemsnit. Gætter. Det var Trump. Okay, så er det min tur. Jeg er klar på et fucking... Jeg elsker dig til døden, knægt. Jeg elsker jer til døden, knægt. Pik i saftivand. Nej, den ramte. Men må den ikke ramme? Men Alex var tæt på, men han ramte den. Skal vi lige søge på Google? Skal vi lige have et update? Jeg pauser lige videoen. Okay, så vi har lige søgt på Google. Og nu får vi en trommevirvel, der vinder. Fordi at... Må man godt ramme bold, den lille bold i petang? Ja, man må godt ramme den. Det vil sige, at Alexander han har vundet. Og han lavede comeback til allersidst med Anker. Ej, ja, tak for kampen. Og du var også rigtig svær at spille imod. Jeg var den sidste plads. Du var rigtig svær at spille imod. Tak. Ja. Er det ikke noget med, at taberen skal give en sutter til de andre? Jo. Nu skal vi jo videre til Gerbrandskolen og møde William, Sebastian Og Ingolf. og De er ikke en del af BBB, men vi skal lave noget lidt funny business med dem. Og så tror jeg, I kan se os efter, vi har været sammen med dem. Ja. Hvad så, YouTube-video? Vi har lige været på Gerbrandskolen og mødt William, Sepper Pepper og Ingolf. 09. Præcis. Og så har vi gynget og hygget. Kan du lige stoppe den der? Hvordan bliver vi optaget lige nu? Hvem er det, der optager? Er det bare et godt stativ, jeg har fundet, eller hvad sker der? Nej, den ryster jo. Det kan jo seerne se. What the fuck? Okay, what the floppy? Okay, nu skal Nej, okay, kan vi lige reveal? Kan vi lige reveal, hvem der optager? Men er det ikke ham der, for den er inde blok? Jeg har den anden for BBB. Det er mig. Er det ikke der tilbage? Wow. Ja. Så nu skal vi rate vores dag fra 1 til 5 på BBB-skalaen. Vi starter med Fields. Vi var i Fields tidligere. Jeg var i og prøver 5. nej, okay, det var fucking sjovt at spille Mario Tennis, faktisk. Det var, vi spillede Mario Tennis. Wow. Ja, nej, Jeg tror ikke, det finder ud af. Men de kan mærke det. Og Mario Og så Kart. var det, vi var i Silvan. Og der filmede vi det der med mit toilet-ting. Og der købte vi betang. Der var en masse fans, og så var der nogle piger, der ville have vores nummer og sådan noget. Men vi sagde pænt nej. Damn. Hvad vælger vi den dag? Skal vi sige det på samme tid? 3, 2, 1, 4. Jeg vælger 7. Det er en 1-5 skala. For satan. Okay. Okay, BBB på 4. 1, 2, 3, 4. BBB. 4. Var du også med, kameramand? Nej, jeg har set meget. Nå, Five Guys er nu. Okay. Altså, vi fandt ud af, hvem de 5 gutter var. Nej, de 4 gutterne. Kommentarerne. Ja, kommentarerne. Husk nu at skrive, hvis I ser så langt der. Mange tak. Tak for det. Men husk nu at skrive i kommentaren, hvem den 5. Five Guy er. Ingen ved. Den 5. Der var Zach King. Miki Cheng. Guy Pearce. Og Dave for De Fejre Johan. Så det er 4, og så skriv lige, hvem den 5. er, for vi ved det ikke. Hvad rater vi det for ud? Altså 130 kroner for en burger uden fries. Okay, 1, 2, 3, BBB! De 3 B'er. Ja. Prosit. Ja. Okay. Biografen. Det var jo rigtig hyggeligt. Og så var det der Rigtig sjov togtur, det filmede vi ikke. Og det er sjovt. Vi havde en rigtig god metrotur også derhen til Anker. Okay, der er jo ikke så meget mere til det, synes jeg. Filmen var god. Den var okay, synes jeg. Jeg synes, Vi det var snakkede rigtig meget. Ja. Q&A'en var ikke lige det bedste. Så skal vi bare rate? 3, 2, 1, 4. 2. Nej, fuck, jeg kom til at sige forkert den. 3, 2, 1, 4. 4? Nej, 3. 3, 2, 1, 4. 3. Jeg vil give 3. Biograf får 1, 2, 3, 3 BBB. 3 BBB. Biograf får 3 BBB'er. BB. Så skulle vi herover. Ja, så skulle vi spille betang. Det var fucking Betang, det var fandme grineren. Hvis lyset var godt, vi købte det. Hvis lyset var, altså der var en ordentlig bane, så havde det været fucking billigt. Men lyset var godt over på Sømøvet. Ja, men banen. Ja, det er det. Banen laggede lidt. Og Betang får 2. BBB på 3. 1, 2, 3 BBB. 3 B'er får Betang. Sidste ting. Hygge med de gamle drenge. Okay, men det var ikke rigtig med i vloggen, så det er irrelevant. Nej, men jeg Vi vil kan jo sige høre vores historier. Ja, Okay, så for 14 år siden, ikke? for 14 år siden. Der var han 3 år. Nej, det Men der var noget sjovt. Vi var ved at blive jumpet. Ja, der kom en mand op til os og var ved at jumpe os. Men helt ærligt, der synes jeg, at det her var Loki højdepunkt i dag. Jeg synes, det var rigtig hyggeligt det her. for mig. Okay, 3, 2, 1. 5 BBB'er. Stik på. Hvis vi tager gennemsnittet ikke uendeligt, overvejer det, hvor meget det trækker det op. Skal vi bare afrunde af nu? Tak fordi I så med den her YouTube-video.